Så Niklas, nu tager du kraftet med sammen. Og her har vi en lille 91 kilo, 3 gange 3 minutter, og det står imellem Adam Gotari fra Roskilde og hans møder Niklas Harning fra Korsør. Kom så, Niklas. Kom, venstre. Ja, igen. Ja, godt. Ja, kom højre. Nej. Han prøver. Han går død i det der, Niklas. Ja, igen. Ja. Godt, Adam. Voksenboksen. Løs dig lidt, kom. Rigtig flot, det du laver. Kom. Og venstre igen. Husk at forholde den der venstre hånd op, Niklas. Nej. Boksen løs dig lidt, Adam. Det er fint, det du laver. God på højre hånd. Kom. Ja, det er god. Lad os ind over. Uden bare, Niklas. Godt. Men kom. Kom. Presse med venstre. Venstre. Ja, venstre igen. Presse med venstre, Niklas. Kom, Niklas. Kom, Niklas. Hey. Hurtigt venstre hånd. Bang. Lige til ham. Hey. Kom igen. Kom. Der er også åbent til. Ja, lige præcis. Kom. Nu går han i stå. Ja. Godt, Niklas. Ja, sådan, Niklas. Hey, han er en parade. Hey. Kom igen. Kom. Ja, det er godt. Du presser ham her. Igen. Ja, igen. Og kom. Ja, så tyrer han i sluk. Ja, for helvede kamera her. Godt, Niklas. Stop. Er der parader? Du slår lidt mere. Nej, kom igen, Niklas. Bare ud og presse ham derude med venstren. Igen. 1000 venstre. Ja. Ja, så skal vi selv have skjold her. Det er flad hånd, det der. Perfekte parade, Niklas. Kom godt der. Kom igen. Bang. Et to bare. Kom, prik ham igen, Niklas. Det er sådan. Igen. Ja. Vi tæller, selvom vi sidder der andre nu. Kom. Så op med skjolden, Niklas. Kom. Godt boksning, Niklas. Vi fortsætter sådan der. Ring. Get up and go.
Kom Niklas, igen. Prøv prikker du igen. Igen. Ja. En. Igen. Hold om derude, Niklas, igen. Det er der, det kører. En. Hold om. Bang. Husk at få en mesterhånd op, Niklas. Kom, prikke. Ja. Du kan nemlig presse ham rundt med den der. Igen, Niklas. Ja. Og igen. Ja. Hey. Så prøv at tage højre med, Niklas, når du prikker. Hey. Kom. Pop, pop, bang. Venstre, venstre, højre. Ja. Sådan. Bum, bum. Venstre, venstre, højre. Kom. Ja, godt Niklas. Godt. Ja. Ja. Det er dejligt, Niklas. Kom, kom igen. Der er ikke nogen parade. Kom igen. Igen, Niklas. Ja. Ja. Ja, igen, Niklas. Ja. Hold det gear, Niklas. Kom igen. Kom. Få en dyb. Ja. Kom, ikke, han må ikke holde på for at holde pause. Kom, få højre med, når du prikker, Niklas. Op med skjoldet, Niklas. Op med skjoldet. Fremad, du går. Fremad, du går siden. Kom nu. Op i gearet. Lange lige sted. Ja, der var den, Niklas. Igen, Niklas. Fyr den af igen, Niklas. Fyr den af igen, Niklas. Få den højre med igen. Igen. Selvom du er i ramme af. Kom. Kom, han er gået tør, Niklas. Han er gået tør, Niklas. Ikke? Kom så, bang. Kom. Kom, højre. Kom, Niklas. Kom med. Kom med bomben. Det er kamp om en lille som kampen med 20, så kommer en lille som han har været i bedre på sig. Kom, Niklas. Hvis du bare holder det gear der, så er den vores. Ja, det er godt. Ja, Niklas. Dejligt højre, Niklas. Den var efterlyst, den der. Kom, Niklas. Kom. Ja.
Igen, Niklas. Kom. Kom. Ja, sådan. Ja. Han har en parade, Niklas. Husk din egen parade, Niklas. Op med skjoldet, Niklas. Op med skjoldet. Ja. Kom, bare sådan stiv en der. Og stiv højre også bagefter. Kom. Kom, Niklas. Få den højre med, for så skal han ikke slå det sving. Kom. Kom igen, Niklas. Få den højre med. Fuck det blod, Niklas. Bare lad os spytte det ud. Kom nu, Niklas. Fuck det, Niklas. Fuck det blod. Lad bare lortet rende. Kom, Niklas. Kom, Niklas. Igen venstre og højre. Højre. Niklas, får højen med. Han kan så holde skjoldet op. Han vil kun sigte efter din næse nu. Det er det eneste, han vil nu. Kom. Kom. Ja, godt, Niklas. Igen. Kom igen. Han er gået død. Han er gået død igen, Niklas. Adam, slå nu! Niklas, paraderne. Paraderne, Niklas. Den... Skål, Niklas. Han har ikke lov til at være. Kom nu videre. 10 sekunder, Niklas. 10 sekunder. Slut bedst, Niklas. Slut bedst. Igen. På ham igen. Slut bedst igen. Bid på ham igen. Sådan, mand. Ja, jeg håber... Ej, det skal jeg kraftigt have blot, Jørgen. Det skal være. Ja. Ej, det var ikke engang tæt. Nej. Og det har ramt rigtig gang med lige venstre hele tiden, ikke også? Det der med at stemple og stemple, det er det, der giver ja. til sidst. Fordi det kan du lave under kontrol hele tiden og bevæge sig i gas. Det bliver faktisk brugt alt for lidt i dag. Ja. Ja, men en god lige venstre. Altså noget i stedet for, der er bevægelser rundt, frem og tilbage, så stik. Ja. Hvis du siger også en venstre i hovedet hele tiden, så er du sgu godt beskæftiget. Ja, det er præcis, fordi det er nemlig skide til, når boksen der bare... Du kan jo ikke meget slå for noget. Nej. Ja. Så pludselig en år. Ja. 3-0. Niklas! Yes! Han er rød i kampen. Ja, det var noget tomatsuppe, der er i hovedet, Niklas. Nå.